Oppe på verdens tag oplevede Bjerre at være med til en af lamaernes djævleuddrivelser. Det er en ceremoni, som kun kan foregå, når stjernerne står i en helt bestemt konstellation over bjergene. Lamaerne bevæger sig nu ned imod indgangen til landsbyen, hvor den vigtigste handling finder sted. Det rituelle drab af djævlen. Et fascinerende, middelalderligt skuespil. Og nu kommer ceremoniens højdepunkt. Et stykke kød, som symboliserer djævlen, bliver anbragt på en træplanke. Lammepræsten fremsiger besværgelser, hvorefter han med et svær skal hugge kødklumpen midt over. Og tilskuerne følger ham med intens opmærksomhed. Bliver der tændt et bål, og en figur, som symboliserer djævleånden, bliver kastet ind i flammerne. Dette fremkalder stor jubel. Lamaerne danser omkring bålet. Vær helt sikker på, at djævlen nu også er helt død, bliver et gammelt forladegevær ladet med krudt, og et skud bliver affyret ind i gløderne. Nu er man endelig kommet af med de underånder.